Jeg er jo ret heldig, at jeg har fået et godt hold med her i dag. Jeg har både Kasper Koch til at recitere de digte, jeg har valgt ud, og min far til at spille klaver til. Det er jo ikke så tosset, når man sådan kan formindle til at gøre lige, som man vil. Men vi starter den her dag ud med en... Rykker lidt den her op. Nu er lidt højere end flertallet. Men vi starter den her dag ud, eller det her foredrag ud med at synge en lærke lettet. Og så snakker vi lidt om, hvorfor vi starter med at synge den. Men lad os starte med den. Med på at synge den, nu hvor det ikke er Kai Munk sang. Men hvorfor starter vi egentlig ud med at synge den her sang? Naturligvis så er der mange gode grunde til at indlede alting med en fælles sang. For nogle så vågner man lidt, og andre gange så er det en velkendt ting at gøre, og for nogle er det helt nyt, og teksterne er jo som regel også rigtig gode. Men mest af alt så starter vi med at synge den her sang, fordi for at skabe lidt sammenhold. For det var netop sammenholdet, der var alfa og omega for Kai Munk. Og det var at skabe en fælles følelse i landet Danmark om de gamle danske dyder, hvor vi står sammen i last og brast. Men hvorfor så lige den her sang, En lærke lettet? Først og fremmest så er det lidt subjektivt. Jeg synes simpelthen, det er en rigtig god sang. Ligesom alle de digte, jeg har udvalgt her i dag, det er simpelthen fordi, at jeg synes, de er rigtig gode. Men udover det, så vil jeg også våge at påstå, at bare fordi vi har sunget den her og lige netop den her sang sammen nu, så har vi en lidt større fællesskabsfølelse, fordi den har mindet os om vores fælles arv. Og det er blandt andet det, at Kai Munks modstandsdigtning havde formål til at skabe, og det var også det, det lykkedes med at skabe, den her fælles arv. Og det er jo heller ikke uden grund, at Kai Munk han blev en af modstandskampens absolut mest elskede digtere. Og så er det også den ekstra dimension til En lærke lettet, at Munk jo forfærdeligt gerne ville have kunne skrive sådan en sang. Og vi er jo mange, der rigtig godt kunne tænke os at have hørt netop sådan en sang fra hans side af. Men inden vi sådan for alvor kommer i gang med foredraget her, eller en lille hyggetime sammen, ligesom efter Jørgens ord, så vil jeg lige sige lidt om... min egen relation til Kai Munk. For jeg er jo nok, tror jeg, den førende Kai Munk-ekspert under 50 år. Muligvis, fordi jeg måske også lidt er den eneste. Men nej, det er jeg ikke sikker på. Og spøj til side. Jeg fik arbejde på Kai Munk Forskningscenteret for snart 4 år siden.
og havde en masse sådan kedelige opgaver. Jeg skulle sådan digitalisere en masse af Kai Munk. Så det var sådan noget med at tage en tekst ind i en scanner, og så kom det ind på en computer, og så skulle jeg se, om det stod rigtigt. Men på den måde, så kom jeg også på magisk vis til at læse rigtig meget af og om Kai Munk. Og der gik ikke så lang tid, før der tegnede sig et helt specielt billede af en genial mand med vilde udtalelser og spøjse ting, og en virkelig god evne til at fange folks opmærksomhed. Og det, der nok tryllebandt mig mest, det var hans krigsdigtning. Fordi der er så meget følelse og så meget nerve i de digte her. Og nogle gange så er tonen så revsende, at man skammer sig selv den dag i dag. Og andre gange så retter man ryggen, fordi man er dansker. Men altid der er tonen sikker og meget klar. Og de digte, vi skal høre af Kaspar Koch, læst op af Kaspar Koch i dag, dem har jeg netop udvalgt. Fordi at, altså på grund af forskellige kriterier, de skulle være forskellige i stil og indhold. De behøvede ikke at være sådan helt vildt kendte. Og så skulle de slet og ret tale til mig og være gode. Og jeg er selv ganske tilfreds med udvalget, og jeg håber, at I vil være det samme. Og der er nogle af de her digte, som jeg har brugt i gymnasieundervisning før. Og normalt der starter sådan en time med, at man sådan skal retfærdiggøre lidt, hvorfor det er, man skal bruge tid på sådan en gammel død digter her i dag. Så henviser jeg selvfølgelig til, at det er vigtigt at huske de mennesker, der var med til at præge Danmark. Og han er en af grundene til, at vi er, som vi er den dag i dag. For Munk, han betød utrolig meget for sin samtid, hvorfor han jo så også kom til at betyde frygtelig meget for sin eftertid. Fordi det, der skete i 1940'erne, jo må siges at være utrolig identitetsskabende for hele Danmark. Så plejer jeg også at fortælle den, lidt ligesom biskop Elof lige sagde lige før, at rundt omkring i deres bedsteforældres hjem, der hang der formentlig et billede af Kai Munk på væggene. Og så kommer historien lige pludselig lidt tættere på, og bliver en lille smule mere relevant. Og når så først undervisningen rigtig begynder, så taler de her digte som regel gerne for sig selv. Og det er også det, de skal gøre nu. Jeg har inddelt digtene i nogle forskellige kategorier, og dermed ikke sagt, at der ikke kunne have været brugt mange andre kategorier, og der var andre, der havde været lige så velvalgte. Men jeg har nu engang valgt at tage fat i dem, jeg kalder de satirisk-kritiske, natur- og miljøparablerne, de nationalpatriotiske og de små vers. Og lad os starte med de små vers. Og det skal forstås helt bogstaveligt. De 1000 år. Så blev de væk i morges klokken 5 af skræk. En flot recitation af et fint lille digt. Ja, digtet det er nemlig fint og meget, meget lille. Og det fremstår i sin enkelhed utrolig stærkt, fordi der er sådan et kæmpe skel mellem formen og indholdet. Formen den er enkel, den er kort, og den er næsten sådan fyndig i sit udtryk. Hvor det, der blev beskrevet i digtet, jo er tyskernes indtog den 9. april 1940, som netop skete klokken 5 om natten. De 1000 år, så blev de væk i morges klokken 5 af skræk. Det dækker over Danmarks stolthed og historie, der med et ifølge Kai Munk blev glemt ved den her bare overgivelse. Han formår således på to linjer at udtrykke en utrolig betændt sag, der den dag i dag har fylder meget i danskernes selvforståelse. Og det er jo noget af en bedrift. Og det beskriver også en gennemgribende holdning, både ved folket og også i hans eget forfatterskab. Og man kan jo se sådan, at stadigvæk i dag, altså i 2015 blev der lavet en film, der hedder 9. april, så det er jo simpelthen et emne, vi stadigvæk bearbejder i dag. Og det synes jeg er ret vildt at få ned på blot to linjer. Og der ses det samme sted mellem form og indhold i det næste digt, der er Den største død. Hvad vi skal med ene vil, største død jeg ved og vil, er tyrannerne at fælde. Derfor må tyranner til. I det her digt, der ses der jo et tydeligt paradoks, og det var også derfor, I alle sammen grinte lidt. Men jeg synes faktisk, jeg finder det utroligt sigende for hele Kai Munks forfatterskab. Og jeg mener, at det her digt, det illustrerer, der hvor Munk han begynder at erkende, at det her diktatur, det måske ikke helt er så problemfrit, og måske ikke helt er vejen frem. Paradokset ligger naturligvis i,
at Kaj Munk han anerkender, at tyranner de må fældes. Men alligevel så kræver han, at der skal en tyran til at gøre det. Så altså, der er skabt en cyklisk tendens i digtet. Og der kommer en slags tidløshed og historiens gang. Munk han fremtrækker dog enevælden, som kunne et modsvar på, på det her diktatur og de her tyranner. Som det ædle modsvar. Og det passer jo meget godt med, at Kaj Munk han var en stor fortaler for kongehuset og særligt kong Christian 10. Men hvad var så formålet med de her små vers? Udover at Kaj Munk generelt eksperimenterede meget med form og indhold, så kan man argumentere for, at i de her små former er der sådan en slags barnelærdom, en eviggyldig livslektie. Og det blev, som man vil sige herude vestpå, en sag. Og man kan også sige, at det faktisk har været en gennemgående stil for Kaj Munk. Hvis man ser på hans digtsamling Knaldperler, der lyder det sådan først i digtsamlingen. Digte for børn mellem knap 3 og godt 70 år. Så han var til de her lidt humoristiske små vers. Og jeg synes, han har sådan en fin lille beskrivelse af dem, som jeg også dækker over de her. Jeg er også en perle, sagde Knaldperlen. Den tænker jeg, den kan man godt bruge i dag. Men nu går vi i en helt anden retning mod de satirisk kritiske, og vi skal høre, vi har det jo godt. Hvad rager det mig, at jorden går hen og bliver til et ligekabel? Jeg får mine 4 bajer om dagen og har det morderligvel. Her er meget at lave. Det er der jo ikke, når folk ikke knaldes ihjel. Så alt i alt, så må man nærmest sige, at det altså for mig er et held. Jeg er ikke ond, det bliver jeg bemærket. Men sandheden er jo dog blot. I fredens tid er det nærmest sådan, at alle folk har det snot. I krigstid har en hel del det dårligt. Til gengæld har andre det godt. Da jeg nu hører til disse sidste, var bare ikke også bot. Med møder jeg en, der har ondt i tanden, så går jeg straks min vej. Jeg for ønsker, at alle kunne have det lige så godt som nu mig. Men da jeg ved, at det ikke er muligt, så er jeg ikke et kvej. Vride mig hænder af led af medynk, det hjælper jo ikke på dig. Nej, jeg er bare bange for freden, at den gør os alle til rak. Nu for tiden, der har man det sådan, at man kan sgu kun sige tak. Nå, men så glider jeg. Tak for passagen. Det var engang hyggelig snak, og for helvede, at man skal finde sig i denne tang til tobak. Ja, det var jo endnu en dejlig oplæsning der, for man kommer det virkelig til sin ret med sådan en recitation. Digtet, det hører jo som sagt til i den meget kritiske og spidse ende af Munchs modstandsdigtning. Den er både skarp og revsende, men også sjov. Og det handler selvfølgelig om den her letkøbte dansker, der sælger sin ære for nemheds skyld. Den syrlige ironi, der er en skildring af mange danskers holdning, og det er et billede på lidt en trist tendens, der faktisk måske også gør sig lidt gældende i dag. De fleste kan nok nikke genkendende til den afglidende façon, jeget i digtet fremstiller. Møder jeg en, der har ondt i tanden, så går jeg straks min vej. Ja, for jeg ønsker, at alle kunne have det lige så godt som nu mig. Men da jeg ved, at det ikke er muligt, så er jeg ikke et kvej. Vride mig hænder af led i medynk, det hjælper jo ikke på dig. Der ses en art snusfornuft i digtet, der viser bagsiden af den typiske danske jordnærhed. Og det er tydeligt, at Munk med digtet opfordrer til mere storsind, mere kampgejst og ikke mindst mere ære. Det er alt for nemt blot at kigge den anden vej, når nogen har det skidt og der begås uret. Munk viser det her i en revsende tone, der får en grim smag frem i munden, men det er stadigvæk med et glimt i øjet, der på magisk vis gør, at man faktisk smiler lidt samtidig. Igen, og jeg synes, at det er lidt en bedrift, at vi sådan både får nogle ordentlige pisk, men tager det med et smil. Og vi går nu i en mere opbyggende retning mod de nationalpatriotiske.
Nu kræver Danmark af os, vi er stærke. Så aldrig tvivl og frygt for overhånd. Alt, hvad der truer os, skal få at mærke, at stærkere end alt er endnu ånd. Kun mod og trods og styrke vil vi øse, hvor storm og hav slår over kysten ind, er vi kun få og små og våbenløse, des mere vil vi ruste vores sind. Nu kræver Danmark af os, vi er stærke. Tro mod den ryst, der er vores danske kalds. Lad overmod og lad forsagthed mærke, at dansken endnu aldrig var til falds. Lad guldet læfle, lad sværet true. Kun et svar kender vi, og det er nej. De hvide offertegn i blodets luge har gennem 700 vist os vej. Nu kræver Danmark af os, vi er stærke. Lad kun akkordens yngel falde fra. Fast fylker sig om Dannebrogs mærke det folk, der gav sin mor sit fulde ja. Vores dyre land, vores stolte gamle rige, i en ny tids forår bærer vi dig ind. Lad stormen stinde sig og havet stige, des mere ruster vi de danske sind. Det her digt, det handler jo naturligvis om vores forpligtelser over for fædrelandet, og det bliver næsten sådan en slags kampråb for os. Det er storladen, og det er patriotisk. Og hvor det andet digt, vi havde lige før, det var revsende, og det pillede os ned, så bygger det her digt os virkelig op. Det ønsker om at reetablere Danmark som et stolt rige, og den storhed, det engang havde, det er det, der er i fokus. Det er det, som bekendt blev væk i morges klokken 5 af skræk. Der trækkes endnu en gang linjer tilbage i tiden, der afstiver og minder os om en stoltere og mere kampløsten arv, der fast fylker sig om Dannebrogs mærke. Ordet fylke, det er også af oldnordisk oprindelse, og sender altså tankerne i en vikingeretning. Endvidere så er det stort fokus på Dannebrog, og der mindes om det stolte danske savn, hvor Dannebrog faldt ned under krigen i Estland i 1219. Og førte til den danske sejr. På den her vis så sammenføjer Kai Munk den stolte vikingetradition med Guds velsignelse. Det hvide offertegn i blodets luge har gennem 700 vist os vej. Man kan dermed altså læse, at vi som danskere har Gud på vores side, hvilket jo altid er rart. Til sidst så skal vi til en kategori, der nok står mig nærmest, og det er natur- og miljøparablerne. Fordi de er så fine og formfuldemte, og så har jeg også lige skrevet speciale om Kai Munks natursyn. Og jeg sad faktisk i den forskerbolig, hvor Jørgen han er nu. Og jeg havde ham her til at sidde og kigge ned på mig ved mit skrivebord hver eneste time, hver eneste sekund, jeg sad og skrev. Så det var en lille smule angstprovokerende, men det kan vide, om det ikke også blev lidt bedre af at have Kai Munk til at våge over mig. Men nu skal vi i hvert fald høre August. Jeg er kun lyngen, ikke regnet stort. Hvor det er muligt, sæt jeg på port. Glemt er for længst det gode, jeg har gjort. Men dengang menneskenes uforstand gav ene til pris for savens tand og åbnede ageren for det vilde sand, da Danmark lagdes blot for skæbne bred, der var det mig, som ingen regnede med, der drog til fælds for landets liv og fred. Kun ringe vejer, let at overse, vant til at døje ringeagt og spe, men tænkte, den lærer bedst, der sidst kan ligge. Så sandt det var mit hjem, mit eget land, så vidste jeg, hvad komme vil og kan. Jeg holder stand, bliver ved at holde stand. Og blæsten ruskede min brune lok, og sandet gnavede min sorte sok, men jeg gik på, og løftede i flok. Den høje ru var rent gået i stå, og egens kæmpe kul på valen lå. Tit hvor de store falder, står de små. Det gale sand jeg lagede i hi, og stormen der for fløjtende forbi, udtømte nytteløst sit raseri. Var tørken vas imod mig,
frosten hår, i onde som i knap så onde kår, jeg stod mig 100 år på 100 år. Hvor gold, hvor grim, har tit de om mig sagt. Men slås man for sit liv med overmagt, så bliver der ikke råd og tid til bragt. Dog grim er ikke ordet om mig just, når under lokemandens flimmerpust, jeg henter kroningskåbe hos august. Se, hvor jeg blåner rødt og rødmer blåt, og klæder knysen Jylland fuldt så godt, som mælkevejens sølvslæb himlens drot. Ak, und dig, travle vandringsmand, et hvil i mos og lav, hvor ydmygt potentiel der hilser med sit lille solesmil. Jeg lader timian danse om din fod, jeg lader myntens dufte slå dit blod, og hilder dig for spøj i ulvefod. Mens tranbærbangekinden rød og trin, på mossets pude sødt er slumret ind, basuner og revlingen sin nærekind. Dagvågen titter tyttebæret frem, men blåbær søger neder egnes gem, blufærdig i sin drøms blå nattehem. Og kaster blikket i et urkok skøjt, der splindrer luften lige en spoves fløjt, frem over bakken ind i himlen højt. Forlad mig, at jeg kvæder selv min pris, men egentlig er jeg et paradis. I hvert fald slangen har jeg som bevis. En himmel er jeg, og alligevel med ild og traktorplov og fører træl, skal jeg nu slås ihjel. Skal slås ihjel. Nu vel, at klynke aldrig var min skik, kun lad mig sunde mig et øjeblik, måske jeg sejrede størst, da jeg forgik. Jeg husker jo, at der hvor jeg nu står, lå skov og mark en gang i Danmarks gård, og i min død, jeg drømmer om en vår. Da landet, jeg fik frelst, mit hjertes digt, med korn og træer, er der bølger rigt, så dør jeg gerne. Jeg har gjort min pligt. Ja, det her digt, det handler jo selvfølgelig om lyngens tid på den jyske hede. Og man får den side af sagen. Det er et helt specielt, en helt speciel synsvinkel, hvor det er jeget, det er lyngen. Og det er faktisk lidt typisk, eller et populært træk ved de danske traditionalister, hvis vi tænker på Jeppe Aakjær med Jeg er havren, blandt andet. Der er flere forskellige tematikker i spil i det her digt fra 1940, der knytter sig til Danmarks historie. Igennem hele digtet, der ses der en art longue durée, det vil sige den store tid, hvor at mennesket blot er en lille brik i naturens store tid. Hvor lyngen og derigennem naturen, det står over mennesket og menneskets tidsopfattelse. Som det lyder i, glemt er for længst det gode, jeg har gjort. Og sidst i digtet, hvor det lyder, jeg husker jo, at der hvor jeg nu står, lå skov og mark en gang i Danmarks skov. I det her store tidsperspektiv, der skabes der en art alvidenhed, hvor lyngen det ved bedre end mennesket, og kan vurdere Danmarks skæbne og danskernes handlinger, hvilket bliver tydeligt i vers som, men dengang menneskets uforstand. Det kan læses som en gennemgående patriotisk beskrivelse og opfordring til at holde stand mod tyskerne, der som det gale sand væltede ind over Danmark og Europa. Med rod i naturdigtet har August, der oprindeligt blev udgivet i Berlingske Tidende, som et månedsdigt kunne undslippe censuren, der ellers var blevet indført i besættelsen. Der er der også tale om en gennemgående og mindre subtil modstandsreference, der udmærker sig ved sin naturhistorie og personificering af naturen. Og den samme subtile modstandsreference, det kan vi se i det næste digt, der også er en hyldest til den vestjyske egn. Høftebyggere. De bygger høfter ved Vesterhavet, de lidetalende jyske mænd. Så meget land har det hav begravet, at de fik lært nu at slå igen.
De er kun små mod den store fjende, men ved, de tjener for livets sag, og derfor tør de mod en sig vende, hvis sejrsvej rendes af ørk og vrag. Han glatter efter med silkeløfter, smisker venligt et sommerdøgn, men jyllandsfiskere bygger høfter og stoler ikke på solskinsløgn. Der fnyser afgrundens voldske drage, men hvad der bygges, holder stand. Når havet trækker sig knust tilbage, vi har for øje genvundet land. Det lærte vi da i sprøjt og frode, det er vort forsvar at slå igen. Vi lever ej på tyrannens nåde, for vi er frie og vågne mænd. Jo mere truende ånd han snøfter, des mere byder vi ham åben trods. Vi bygger høfter. Vi bygger høfter. Og tager igen, hvad han tog fra os. Hver digt, det beskriver den vestjyske stoiskhed. Den stille, men faste modstand mod urimeligheden i verden. Modstand, den kommer til udtryk i de her høfter, som er et gennemkommende tema faktisk i hele Munchs forfatterskab. Det er tit det, der bliver taget frem, jo blandt andet i dramaerne Kærlighed og Kærlighed og Havet og Mennesket. Og det er faktisk en af den, jeg har brugt i mit speciale, så det er jo godt, at det er så langt væk allerede. Jeg mener, at høfterne, de bliver et symbol på den konstante kamp mod og med elementerne i den hårde vestjyske natur med det frodende hav. Analogien bliver ganske tydeligt taget videre i den her kontekst, så havet det bliver knyttet til Tyskland, da ligesom bølgerne væltede ind over Europa og Danmark. Høfterne det bliver et symbol på det her klare nej, det faste bolværk mod uretfærdigheden. Høfternes faste konstruktioner stemmer overens med bøndernes sejlivethed og ser stort på overfladisk mod og flotte heltegerninger. Det handler om meget mere end forfængelige nationalpatriotiske floskler og flotte heltegerninger. Det handler om stolthed og om at stå fast. Det gør vestjyderne lige så vel som deres høfter. Der ses i digtet en tydelig modstand mod overfladiskhed og tomme ord, som det lyder, men jyllandsfiskere bygger høfter og stoler ikke på solskinsløgn. Dette underbygger igen den store respekt for de lokale mænd, og man fornemmer tydeligt kærligheden til den vestjyske egn, da naturen er blevet hårdføre og rå, men også stolte og dybe. Og nu har vi faktisk hørt alle mine digte og gennemgået dem, og jeg håber, at jeg har fået vist jer, hvorfor og hvordan Kaj Munchs modstandsdigtning den udmærker sig. Jeg vil dog gerne samle lidt op og trække nogle linjer imellem digtene. For der ses nemlig generelt, faktisk i alle digtene, næsten en religiøs linje. Og man kan jo tit sige, at flere af Kaj Munchs digte, de næsten går i en salmeretning. Men jeg synes faktisk, han er bedst, når han er ligesom i dem her folkelige. Og han næsten bliver mere meningsdanner, end han er præst. Og selvom religionen blev ved med at være et omdrejningspunkt i hele hans liv og hele hans forfatterskab, så udtrykker han også altid stor respekt for folk, der stod ved deres synspunkter, uanset om det egentlig var ham imod. Som det lyder i Forhold til sagt, det kommer. Der skød Gunnar Gunnarsen sin flammende manke op, så man for livstid kom til at agte hedenskab langt over lunken kristendom. Og det er jo netop det, som de her digte også viser. Der er ikke nogen mellemvej ved Kaj Munch. Det var enten eller, og man skulle gå i krig, om vi så tabte. Det var lige meget, men man havde æren i behold. Man skulle mene det, man ville. Og det hænger også meget godt i tråd med det, vi snakkede om ved spørgsmålet før ved biskoppen, med at Kaj Munch, han var en livets mand. Han var ikke bare en lunken, nu det går, som det går. Nej, han ville kæmpe, og han ville have meninger. Hvad blev effekten så af de her digte? Effekten, den var meget, meget stor. Den blev modtaget af begejstring og af alle mulige danskere, høj som lav. Og det var et nødvendigt modsvar. Jeg følte, at det var et nødvendigt modsvar på den officielle, svage linje imod tyskerne. I kunsten, der fik man rene ord for pengene. Og Munch forstod både at revse befolkningen og regeringen, når der var behov for det, men i særdeles forsøgte han også at genskabe en stolthed over det at være dansk. Og den her stolthed, den var jo vores største nødvendighed, når det handlede om,
at skabe en national identitet og skabe ikke mindst en frihedskamp. Og hvorfor han da også blev særligt elsket af netop den kampklare del af befolkningen, der trængte til at slå igen. Om det så bare var med ord som svær. Ydermere så skrev Munk ud fra et ordfattigt miljø, der blev således et talerør fra en egen, der sjældent talte højt og længe, men dog stadig havde meninger om mod. Og så til det store spørgsmål. Kan vi bruge det her digte til noget i dag? Det er klart, at der ikke findes udløbsdatoer på kunst. Men der er dog nogle ting, der kan miste lidt relevans med tiden. Og det mener jeg også er tilfældet for nogle af Munchs digte. Det er svært for unge mennesker og generelt andre mennesker at helt forstå nogle af de mere hissige digte af Kai Munk. Det skal siges, at jeg har i den kategori, jeg kalder de nationalpatriotiske i parentesskrevet, de hissige, fordi de er voldsomme, og de er stærke i deres ord, og de kan nemt misforstås, hvis ikke man tager den her krigskontekst med indover. De fordrer simpelthen, at man tager 2. verdenskrig med i sin bedømmelse og i sin læsning af digtet. Så der er nogle af de her digte, der ikke har den her almengyldighed og den her tidsløshed over sig. Men den ses der så til gengæld i nogle af Munchs mere subtile og elegante digte, hvor der er flere forskellige linjer og flere forskellige tematikker i spil, såsom i Den Blå Anemone og August og Høftebyggere. De her digte indeholder foruden rigtig, rigtig flotte og fine naturbeskrivelser, som stadigvæk udmærker sig i dag. Man kan bare gå ud på heden og se. Så indeholder det også mange almenmenneskelige tematikker, såsom Munchs personlige fortælling i Den Blå Anemone, historien om den ondselige, der kæmper på trods, som lyngen i August, og menneskenes evige kamp med og mod naturen i Høftebyggere. Og det lykkedes jo. Altså Kai Munk, han hang jo som sagt på i væggen i de fleste hjem, og der var frygtelig mange, der læste ham. Og det er svært, selvom at vi i dag har en kultur, der idoliserer mange kendte mennesker for alt muligt, så er det svært at forestille sig den her magt, Kai Munk han havde over folk. En lille anekdote for mig, det er min egen oldefar, jeg kommer fra Salling, nær ved Skive. Han cyklede på en cykel anno 1944 til Vedersø for at vise sin respekt ved begravelsen, som den stille protest, det nu også var, mod mordet og mod censuren, og man snakker om det bagefter. Så han nåede virkelig ud til alle mulige typer, alle mulige steder. Og det er svært at forestille sig den her dag. Og nu er jeg jo nok lidt arbejdsskadet, det ved jeg godt. Men jeg synes nu alligevel, at der er en fremgang i interessen for Kai Munk. Og vi kan godt bruge ham til en masse ting i dag. Og alting det kommer jo i bølge, og nu har vi i lang, lang tid haft en minimalistisk bølge. Vi har ikke sådan, også i litteraturen, der har der været noget, der har det været pakket væk, alle de her store ord. Og nu kan man jo tydeligt se, at det er for opadgående. Og uden på nogen måde at tage stilling politisk til det her, så må vi jo sige, at Danmark er ved at igen dyrke det danske. Og det er det danske, der er i fokus i offentligheden. Og der må man jo sige, at Kai Munk passer ind i sådan en kontekst med alle hans mange digte. Det var faktisk det, var det jeg havde, men jeg vil meget gerne tage imod spørgsmål. En mulig karakter, det er den der 12-skala, men jeg selv vokset op med 13-skala, så kan man jo diskutere. Nej, det var flot. Tak for det, og tak for den fine recitation. Der må være kommentarer, spørgsmål, tanker, der trækker sig på. Så det er det andet. Er det rigtigt forstået, at det sidste linje menes, at tyranner skal fælde tyrannerne, er det ikke mere en konklusion af, at når vi skal fælde tyranner, så må der være nogen at fælde? Sådan har jeg forstået din linje. Ja, altså det er jo det smukke ved digtning, og ikke mindst digtanalyse, at man kan tage det lige, som man vil. Og man kunne da nemt argumentere på den der sag også.
Men jeg synes, og det, jeg synes netop også, at det støtter op om den cykliske ting, vi snakkede om, at det netop det går i ring. Det ville jo være dumt til en eksamen, og så, som jeg lige har været til, og så prøve at underbygge sit eget værk. Så jeg vil naturligvis holde på, at min tolkning er den rigtige. Men jeg kan helt sikkert også se det som sådan en læsning. Jeg vil bare lige sige til støtte for det, du siger, at Munch jo flere gange vender tilbage til at man skal lutres, ikke? Altså modstanden, der skal til for at man kan blive lutret, for at man kan fremstå ren. Ja. Og det er det, tyrannerne er der for. Ja. Det er for at komme igennem den lutringsproces. Jeg hedder Flemming Stensgaard. Hvis nu vi tager dig som udtryk for den unge generation, og du afslutter dit flotte oplæg med at tale om danskhed, og du havde tidligere været inde på, at det kunne være svært at få unge til at forstå Kaj Munk uden konteksten med krig, vil du eller tør du trække frem og sige, jamen, i vores tid, er det så sådan, at det er muligt at få Munchs ord til at passe noget i retning af Dansk Folkeparti politik, eller hvad tænker du, hvis du tænker noget i den retning? Jamen, den er jo svær, fordi at jeg synes generelt, altså når man snakker Kaj Munk, så er det jo mange, der har haft mange meninger om ham, og prøvet at trække ham frem, som om at han stod, ville helt sikkert have stået for det her. Men det kan vi jo ikke sige, fordi han døde jo som sagt i 44, og 44 var jo en helt anden tid, end den vi er i dag. Så det er svært at sige, i hvilken retning han ville have gået. Men det er klart, at digte som Vort danske kald og Danmark, vort liv, at de er så nationalpatriotiske, at de naturligvis ville passe godt ind i et sådan segment. Og i den her dyrkelse, i hvert fald i Danmarks dyrkelsen. Og det oplever jeg faktisk også, når jeg har haft netop Danmark, vort liv og vort danske kald med ude blandt de unge, at de faktisk sætter pris på de her rene ord for pengene og den her dyrkelse, fordi at i nogle gange, så er det jo også blevet helt forbudt, og man må slet ikke være stolt af at være dansk. Man må slet ikke hylde Danmark og Dannebrog og alt det danske. Og så er det jo dejligt en gang imellem at simpelthen bare få sådan en kæmpe opsang, hvor det hedder, at vi skal sørge med at være glade for det her, og hvor er det flot, og hvor er det gode, og hvor skal vi kæmpe for det, vi nu engang er og står for. Og det synes jeg faktisk, både jeg selv har det sådan, og jeg har også oplevet, at mange unge mennesker sætter pris på den her direktehed, og man ikke sådan skal lede efter, kan vide, hvad det er, han mener, ham Kaj Munk. Det er jo ret tydeligt. Det er med.